Hvorfor skal du ind og sådan noget? Hun skal også sidde inde, ikke? Den kan jo gå over, hun vil have sået. Hun blev mega sur, dengang jeg sagde min. Så kan jeg skal også have kørt det. Nej, nej, det er ikke højere. Jeg siger noget til hende, som Thank you.